Nu skal vi op til hovedhuset, Boris Jaspris hovedhus. Og det er her, de fleste af vores fælles aktiviteter foregår. Kom med. Vi har her i Boris Jaspris valgt en beliggenhed, hvor har jeg rimelig meget skov og mark og stilhed. Og det har vi, fordi vi primært arbejder med en målgruppe, som udover at have autisme, også har brug for ro til at komme sig i forhold til at blive overstimuleret ude i den store virkelige verden. Ikke? Dyr giver en glæde. De siger aldrig noget, så man skal ikke tage højde for, om de er sure eller sådan noget. Når man kommer, og man er lidt trist, så kalder de på en og siger, kommer du ikke herover og snakke, hvor man bare tænker, nå ja, ja, det er rigtigt. Det er jo Carla. De unge her på matriklen har døbt hende Carletta, fordi de synes, hun er lige så sød som det chokoladefirma der, der laver chokolade. Jeg synes nogle gange, at livet er meget hårdt ude i den virkelige verden. Og den glæde, som dyrene så giver mig, gør bare, at jeg bare har lyst til at kæmpe for alt det, der sker i verden, når man går uden for sine døre. Det er livsbekræftende, det her. Vi skal ned og se vores biograf. Hvis man skal øve sig i at gå i biografen med sin kæreste, sidde tæt på andre, det med at træde ind i et tæt rum, der bliver mørkt, så er det lige præcis her, man kan øve sig i det. Så det er fedt. Og vi har popcornmaskine. Gennem årene er det ligesom stået sådan mere og mere klart for mig, der er også en gruppe, som det der med at lære at bo selv, ikke ligger lige til højrebenet, men at der ligesom er noget andet, der handler om livskvalitet, der kommer først. Så det at blive stabiliseret i et liv, før man kan fokusere på det, der handler om at lære på selv ADL og stå op og budgetkonto og lave mad og gøre rent på badeværelset, alle de her ting. Det er derfor, vi er sat i verden. Vi har langt mere fokus på at få ro på nervesystemet. Hej Birgitte! Hvor er det dejligt at se dig her! Jeg har jo altså glædet mig! Og vi har hejst flaget til dig, har du set det? Vores pædagogiske tilgang er meget båret af de rammer, vi er i. At vi tilbyder naturterapi, og vi tilbyder det her med at lave noget sammen med sin socialkonsulent eller en social vicevært. Og det her med at have et fællesskab, som er lige ude på den anden side af døren. Så man er aldrig alene, og vi er her i 24 timer i døgnet. Vi er et døgntilbud for mennesker med autisme.